Velkommen til Hitmakers. En tredjedel faktisk. Mine kolleger, de er ude og vælte Danmark faktisk. Nej. Men de kunne ikke være her i dag, så jeg har fået æren af at lave den her video. Og jeg vil gerne smide en hilsen til Claus Flyd og Scarwrist, vores rigtig gode venner. I forbindelse med, at vi har remixet deres nye single, Klar på det hele. Yeah, check den. Over and out fra Hitmakers.